Så vil jeg uploade. Jeg må lige stoppe med det video nu. Jeg er ved at blive helt rundtosset af det der video og snak og sådan. Det overtager jo fuldkommen mit liv, jo. Klokken er 11:30. Det er min dag 30 i online. Lad os lige gå online, inden sømmer lukker. Lige hente nogle mineraler. Så vil jeg stresse rundt hele morgenen og lave video, fordi det er min dag 1. Det er min første dag, hvor kommentarerne er taget fra min YouTube-kanal. Jeg har også lavet airline sim video på engelsk. Jeg har også lavet en video på engelsk, hvor jeg har taget kommentar i min YouTube-kanal. Lad os prøve at starte i vandet. Vi har en halv time, så man lukker. Så passer meget godt, fordi der er ikke mere strøm på kameraet til det. Som jeg har fået udvendet, fik jeg næsten 1000 kroner tilbage i skat. Jeg betalte for meget skat, men jeg skulle nok ikke have haft den, fordi der står, hvis man skylder restskat og sådan noget, så vil de trække pengene først. Det er så ikke gjort, fordi jeg har en aftale. Det er restskat, jeg har. Har jeg lavet en aftale? Jeg har en afdragsordning fra starten af næste år, jeg har. Overholdt, jeg er ikke bagud til noget, det er sådan noget ekstra restskat, jeg selv har opgivet af mine YouTube-penge. Det er ikke noget restskat af min normale indkomst, spørgsmål. Der stod ellers, at jeg skyldte lidt penge i skat af min normale spørgsmål. Jeg skyldte lidt under 2.000, det er så blevet til, at jeg skal have næsten 1.000, jeg har på dem i dag. Så jeg har faktisk penge nok til min varmeregning nu. Så jeg har gemt 1.000 kroner sidste måned med YouTube-penge til varmeregning. Jeg har gemt 2.000 den her måned. Så vil jeg gemme, jeg har ikke været på min netbank endnu, fordi jeg stresser rundt. Lige på min netbank og flytte nogle penge over til mit bankkonto, den jeg bruger til at købe cola på og MobilePay og sådan noget. Jeg vil lige så godt købe noget mere cola nu, fordi så gemmer jeg 500 af de der lidt under 1000. Så er der lidt over 400 kroner til cola og lommepenge, så godt købe sådan en starterpack 10 euro, gør det ikke lige nu. Gør det ikke nu, fordi jeg har ikke været på min netbank. Jeg stresser rundt. Jeg gider ikke mere nu. Jeg vil gerne lige lægge og hygge mig. Jeg uploader stadig video nu. Jeg har også besluttet for, at EVE Online skal ikke koste mig en masse 1000 kroner nu. Så man er 80 euro, er jo ikke flere 1000 nu. Det er bare det, de der 14 dages omega-tid kommer altså ikke til at ændre min konto særlig meget. Fordi man skal bruge flere måneder på det der. Så må jeg købe 10 euro Plex måske i stedet for at skulle. Jeg forlænger min omega-tid 10 euro. Skulle jeg købe Plex? Få en milliard i plekser og så. Så lad os gå online med min main. Nej, jeg kommer ikke til at forandre min main konto noget som helst. Jeg forlænger min omega skiltræningstid 14 dage, for jeg skal bruge nærmest et halvt år eller så. Så måske det vil forandre mit spil, jeg fik en milliard. Jeg ved ikke, hvor meget Plex man kan købe for 20 euro, er 500 Plex,
Og så går man med at købe 250 plex for 10 euro, så 250 gange 5,5 millioner. Jo. Ja, det er 1,3 milliarder. Hvis man køber 250 plex gange 5,5 millioner is, det er cirka 1,3 milliarder isk. Så jeg er ude og mine i går. Så nu ved jeg ikke om min mineral hauler her. Der er den selvfølgelig ikke, men den kan vi hurtigt flyve til Amager. Nej, miner med min retriever her. Så det skal vi ikke gøre, vi kan godt lige gå ud bare på sjov skyld. Så jeg tror jeg minede nærmest 2 timer i går. Minede 2 timer og fik 7 millioner eller sådan. Så jeg har en retriever heroppe ved Amager. Jeg har også en lige on-pass. Så det er en helt andre større mængde. Men jeg tænker på, jeg gider ikke bare at mine bare for at og lave isk, fordi det kun er 3-4 millioner i timen. Altså skal mine 100 timer for at tjene 300 millioner eller sådan. 100 timer, der skal mine 10 dage, 10 timer hver dag, 10 dage derovre. Jeg skal 10 timer hver dag, jeg skal sidde sådan her. For at få 400 millioner, eller købe for under 100 kroner, jeg kan købe for 10 euro, jeg kan købe for 250 plex måske. Sælge til 1,3 milliarder. Sådan, men ture, der miner der. Så er det godt at mine lidt, fordi jeg skal lige have de sidste videoer lige offentlig. Jeg skal lige have mine, jeg har jo skills til 5 droner nu. Nej, det kommer ikke til at forandre min skills så meget, jeg kører 14 dage mere. Det er fordi det er mange måneder så. Så går lige mine lidt, bare lige for at komme i gang. Vi har en Ventura der. Nå, det er de der AI mineskib. De møger til, at der var 25 af dem. I bælte, der var 25 af de der AI. NPC, ikke AI, men NPC, non-player. Det er sådan nogle NPC corporations robotminer. Der er ikke nogen spiller, ikke? Så de tager altså alle stenene, de første rykker ind, der var 20 af dem. Så lad os sige, nej, det kommer ikke til at forandre mine skills. Så må jeg ved at køre Battlecruiser færdig i 2 timer og 40 minutter. Og skrive Spaceship Command 16, så en gang faktisk i morgen aften. En gang i morgen aften, så kan jeg bruge det der Battleship. Jeg kan lave sådan en Battleship mineskib. Jeg har købt sådan en Battleship til 400-300 millioner så. Så det ved jeg ikke, men jeg står her, jeg har fået doneret
at få doneret 4,2 milliarder. Så jeg står ikke lige i kritisk nød og pusher to retriever. Jeg har et battleship til 300 millioner også. Så lige se, jeg har også en halv milliard, 540 millioner her. Jeg kan lige se, om jeg har fået noget større. Jeg tror ikke, der er købt det der titanium til 3,95. Der er nogen, der har købt det. På den her station, jeg miner på, der er nogen, der har sat det til salg 3,95. Så jeg kan ikke se, jeg får ikke rigtig noget nu, fordi jeg har kun topbud. Jeg har topbud på job 3 og 4 og 5, tror jeg. Så vi kan ikke se noget, jeg skal lige ordne det der video. Jeg kan ikke se noget på det der kamera, jeg skal lige ordne det der. Jeg har taget kommentarerne fra på alle mine videoer, men det er først fra i går aftes. Taget kommentarerne fra, som der kan sidde af mulige trolls og hater, sidder og svine af mine videoer til, uden at jeg ser det, for jeg kan ikke nå at parkere dem, når jeg ikke ser dem. Jeg gider ikke sidde og overvåge kommentar døgnet rundt på min YouTube-kanal. Fordi de her YouTube og sådan nogle firmaer, de er ikke særlig flinke til at slette kommentarer. Folk anmelder folk, trusler og folk, der deler navne og private adresser. Der kan gå mange uger og måneder før Google sletter sådan noget. Fordi der er selvfølgelig 100 millioner mennesker, der sidder og skriver alt muligt tosset. Så skulle de have 10.000 vis af ansat til at sidde og læse folks kommentarer. YouTube, det har de altså ikke. Ej, det er ligesom TikTok og Instagram, de sletter ikke de der ting. Når folk skriver folks private adresser, navne og trusler og sådan nogle ting. Selv når folk anmelder det, så hvis du anmelder sådan en, så forsvinder kommentaren. Det er kun for dig, så forsvinder, bliver den usynlig for dig. Der så tror folk, at de har slettet dem, så er den usynlig for alle mulige andre stadig. Hvis du finder en stødende kommentar og sådan noget, du anmelder den, tror jeg, så fjerner de den, så du ikke selv ser det, så tror du, at den er væk. Men det er kun for dig, den er væk. Så der er nogen, der har købt det der titanium, jeg havde. Det er noget, jeg mine selv. Så vi godt sat mere til salg. Jeg får sådan nogle små portioner, jeg får. Jeg har fået 54.000 pyrite her. Der hedder Genji et eller andet. Genji system. Så det kan man finde her. Okay. Det er så ikke her, Gyng. Eller en grund, det er ikke her på. Men det er nok fordi, at det er kommet, og jeg ved ikke, hvorfor det er ikke her på. Nej, det hedder noget andet. Jeg ved ikke, hvor jeg har fået det navn. Jeg tror, jeg blander det hele sammen. Det er 54. Nej, det er et system, der hedder... Akar, et eller andet der. AH. Ja. En af de to der. Der er lidt der, så jeg selv mine. Det er mine sten, der ligger der.
Nej, jeg får sådan lidt, der er, det er jo små ting, det er ikke, jeg har jo 6 millioner, jeg skal bruge 6 millioner til en dag, så det er sådan småtterier, jeg får. Og 100.000 til tag nu her. Men det gør jeg, fordi jeg har ikke et topbud. Min markedsorder. Men altså, når jeg forlænger Omega, jamen, så kan jeg beholde det her. Jeg kan beholde mine lave ting. Og jeg kan mine og køre skills og sådan noget. Nej, kan du se min pyrite der? 5,65, det er jo lidt lavt, når de kan sælge det til 11. Der er ikke mange, der gider at sælge til under 9, når det bliver solgt til 11 der. Se, de giver 9 op i Amager nu. Men det er altså kun på station. De giver 9,904. Men det er altså kun på stationen, og så et jump ind. Der er så en, der... Et jumps ud, der giver 9... 9,1 jumps ud. Så der er altså kun et jump, så jeg har 5 jumps, hvor der er en foran mig. Det er stadig ham, han er stadig der, men han er nede på 1,2 million. Der er kun 1,2 million, den der. Den har ud til jump, så jeg har jump 3, 4, 5. Men er der så en, der sælger 10 millioner per rit, jamen så får så er det mig, der får den. Men han har jo så også, han har kun, han har, det bliver en fork, han har kun et jump ud. Han har på jump 2, han får kun på jump 2, fordi der er en anden en her, der har jump 1. Der er 8,77. Der er jump 1, der så kunne godt ændre den der, kunne godt ændre den der. Kunne ændre den mindste af dem. Altså skal han jo helt derop, skal han helt op. Til 9,1 jump ud, skal han helt derop. Så jeg kunne ændre den til... Ja, så skal jeg jump 2. Hvis jeg skal den der jump 2, så får jeg kun jump 2. Ja. Så jeg har så jump 3, ved du hvad, jeg tror bare, at jeg lader den være der, fordi det koster altså en formue, skal ændre den helt op til 9. Skal jeg ændre den til 9,05. 9,05. Vil gøre den lille, nu se, hvad den koster, den 9,05. Hvis jeg skal have et top på. Jeg har en på 8 millioner modify. Jeg vil gøre 9,06, fordi inden jeg har nået det der 9,05. Nej, jeg vil gøre 0,6, fordi inden jeg har nået det der, så er der ingen, der er budt over. Så det er 10 millioner ekstra. Koster mig 1,6. Se, der var jeg gjort 9,06. Og har det 5 jumps. Og 9,06. Skal prøve at ændre den på 40 millioner her. Modify. Yes, man kan ikke se noget, jeg beklager. Jeg er nødt til at kigge på min skærm. 9,06. 9,06. 3,3. Jeg har ikke måttet se ham før.
det 26 millioner mere. Jeg har en kæmpe en der også. Lige kommer 06, og så ikke, at den koster 8 millioner ind. Så, jamen så har jeg topbud på stationen. Og 5 jumps ud, men der går altså et par minutter der. Så er der en, der ændrer 907, men det ændrer så kun til station. Der er en der med 82 millioner her. Så men det er kun det lang tid siden, jeg ændrede. Nu har jeg ændret en gang nu. Hvis jeg kan få det til 9 eller andet. Så jeg synes, du skal ikke ændre det mere nu, fordi det koster altså en formue at ændre det. Og det er klart, det bliver solgt til 11, 11,0 og 11,23 stykker, så klart, vi har ikke lyst til at sælge til under 9. Så er vi nødt til at byde op omkring de 9. Det bliver solgt til 9,35 her i Amager. Så. Og den står og miner nogle penge her. Så lad os dock og hente mit mineskib. Jeg skal lige huske, man skal slukke laseren, så får man det inde i laseren, det vidste jeg ikke. Så vil jeg godt sælge mit titanium her. Vi kan sælge mit titanium til 3,95. Bare jeg kan slippe for at fragte selv. Så det er mine selv her, kan sælge til 3,95. Der ligger noget fra går, plus der er lidt her også. Så en gang i morgen aften skal jeg bruge den der battleship, kan jeg prøve at lave sådan en. Se hvor mange minilaser der kan være på. Der er også sådan en navy issue battleship. Ja, den der armoren koster så bare 500 millioner. Men der kan være en ekstra laser på. Men altså for at tjene en lille smule ekstra, og så bruge 500 millioner, det er nok ikke så god forretning. Så jeg minede 2 timer i går. Lad os lige refine det her. Det er ikke refine, det her reprocess, og nu har jeg fået de der reprocess-skills er gået lidt op. Så der ligger op der. Jeg kan lige sætte det til salg selv. 3,95. 3 måneder der. Sætter til salg 3,95. Tre måneder. Så vi sætter det på min salgsorder måske. Markedsorder, hvis jeg skrev forkert. Og 3,95. Jeg vil købe 1000 standardcontainer. Jeg har faktisk fået 37 der. Så lad os flyve.
Så Amager hent min... Men vi heller ikke rigtigt, vi kan også gøre det efter... Vi kan også gøre, for det er ikke rigtig tid nu, vi kan også smile lidt. Og stress ned. Vi skal lige se, om min video kommer op lidt. Vi kan godt mine lidt og se, om jeg får noget purit, fordi serveren lukker om en time. Så jeg kan mine indtil serveren lukker det. Nej, det var ikke det, vi skulle. Lad os dog igen. Kedeligt. Min skal så gøre, når jeg oplader mit kamera. Så. Fordi det er simpelthen for kedeligt. Og må lige dog igen. Må se, om jeg er heldig. Jeg lige får en ordentlig sat purit. Der har jeg fået 30.000 på Amager, men det er ikke nok. Jeg skal lige heldig at få en masse millioner purit. Så lad os lige dog igen. Og server lukker om team. Det kan være, at der er nogen, der lige sælger en masse millioner på rits. Inden sømmer lukker det. Nogen, der har minet hele natten. Hele natten eller hele dagen, hele formiddagen. De lige vil have deres penge, inden sømmer lukker det. Altså, det er jo stadig en god forretning at købe purit til 9. Købe purit til 9 og sælge til 11, kommer et andet. Er jo stadig en god forretning, tror jeg. Jeg ved ikke om god forretning, i hvert fald, men tjener lidt på det og sådan. Så med det med mining, det er jo sådan noget, man kan sige, okay, jeg miner 3 timer, og så tjener jeg 10 millioner. Det er sådan lidt, det er lidt nemmere. Så lad os lige flyve til Amager. Hent min... Nå, hent det der Kryros. Mineral Hornup. Autopilot på.